Hej, mit navn er Christian, og det er mig, der står bag Nordens Flamme. Jeg er blevet spurgt om, hvordan vi får varerne sendt og leveret til hjem. Jeg vil gerne lige vise jer, hvordan vi modtager en af vores topprodukter, og hvad I skal gøre, når I modtager den, og hvad der er i en kasse. Der er selvfølgelig nogle sikkerhedsinstruktioner, som I kan downloade på vores side. En trak til påfyldning. Der er dekorationssten. Og hjertet, brændekammer. Og her kommer den er pakket godt ind. Den er pakket rigtig godt ind, den der. Sådan. Den kommer her. Så tager man brændekammeret, monterer den i. Tager sin påfyldningstrak, tager sin væske, fylder i. Tænder op, færdig. Og hyggen kan starte på alle hylder. Og god fornøjelse med det. Der er flere informationer på vores hjemmeside. I er velkommen til at komme og kigge forbi.